Hej og velkommen til vores første blog på YouTube. Jeg hedder Marie, det er Laura. Marie, Laura. Okay. Vi skal snakke om vi skal snakke om fast food, usunde ting. Vi har ikke drukket det her, skal bare helt så siges. Okay. Siger du det? Nå ja. Okay. Det er jo så spist. Okay. Vi har sådan tænkt meget over, hvorfor fylder de chips halvdelen? Hvorfor ikke helt op måske til det gule? Det der åndssvagt. I stedet for kun til skolen. Ja, vi bruger sgu da penge på ligegyldige ting. Det røg ned. Upsi, så er det væk. Vi bruger penge på luft. Ja. Upsi, så er det væk. Nå. Taffel. Taffel er godt for resten. For resten smager rigtig godt. Rigtig godt. Cola. Frem cola. Det smager også godt. Drikker I meget af det? Det gør jeg. Det gør kun her tømmermænd. Jeg har aldrig haft tømmermænd før. Ej, det havde jeg. Blå mandag. Ja. Eller grøn tirsdag. Ja. Okay. Køber I meget af Pizza. fast food og Pizza. Alt muligt. pizza, durum? Paprika. Alt Ikke usundt. engang om deres salat, den er usund. Er salat usundt? Dine toilet. Det er sgu da ikke usundt. Nej, men deres junk food, det er usundt, eller fast food, eller hvad fanden du vil kalde det. Kan du vide, om deres salat så også er usundt? Gud ja. Blondinen, brunetten. Jeg er brunette. Blondine. Nå, men for de smager herregodt det her. Nej, de smager bare på. Ej, okay. Jeg er sådan... fik vi det. Kaffe! Hey, forresten, de fylder da ikke cola op på toppen af. Det er da for dårligt. Hvorfor kan de ikke fylde op til... Dertil? Godt. Nej, vi har her sådan. Jo, dem jeg kan det. Skal vi prøve gule cola? Fint nok. Cola. Hov, Marie! Der har vi... De er altså lidt helt op. Jamen, det var de små. Det er da ligegyldigt. Det er ikke engang helt Danmark. Du er med dem her. Cola. Nej, råd længere ned. Ja, okay. Det har du set, solen er sådan? Nej. Så synes jeg lidt, du skal give mig en undskyldning. Nej, fordi den sol, der ved at den er ikke har ikke været fyldt helt op. Så åbn dog, og så hælde noget mere cola i, og så drik det. Hov, så har vi en klog ind her. Nej, politi. På cola. Politi, det styrer. Coca-Cola, du. Politi, det er mit gud. Og Just Bieber. Er du baby? Hvad så der med kort? Nå, I må faktisk meget gerne skrive nogle kommentarer og Spørgsmål, tak. spørgsmål, ja. Hvad er det? Goodbye. Farvel. See you.